Du lytter til podcasten Vaccine Curious. Coronapandemien har stillet skarp på, hvad vi egentlig ved om vacciner, og hvad en nål i skulderen betyder for den enkelte, for samfundet og for forskningen. Spørgsmålene stilles af din vært, professor i global sundhed ved Syddansk Universitet, Christine Stabelbind. Velkommen til Vaccine Curious. Velkommen, Anders Beik. Tak. Du er praktiserende læge, og du er tidligere formand for Dansk Selskab for Almen Medicin, og det har du faktisk været så sent, så at du også har nået at opleve de her bølger af corona. Det er faktisk for nyligt, du er fratrådt i den rolle. Så ja, du sad der under de store bølger af coronapandemien og også de affødte vacciner. Du har lidt erfaring med vacciner fra tidligere, fordi du har også været involveret i HPV-vaccinen, og du er faktisk stadigvæk vejledningsredaktør i Dansk Selskab for Almen Medicin, hvor du sidder og tager dig af de retningslinjer, som de praktiserende læger skal arbejde under. Så du er rigtig tæt på, og tænker jeg, og genial at spørge om, hvordan er det at være praktiserende læge i en verden med vacciner? Jamen, det er meget tæt på borgeren, vil jeg sige, eller meget tæt på borgernes børn, og ret ofte, så vi er jo sådan dem, der ender med at skulle, hvad skal man sige, rådgive på tomandshånd, hvilket er noget andet end at være myndighed og rådgive sådan overordnet om vacciners effekt set på befolkningsniveau. Så er vi helt nede og skal interagere med dem, der skal modtage vaccinen. Altså, vi skal jo sådan set give dem et informeret samtykke, eller indhente et informeret samtykke, ifald de vil samtykke. Så vi er i en anden situation, vil jeg sige. Altså lægeløftet handler jo om at være omhyggelig, men også både at arbejde til samfundets og borgerens bedste. Altså vi er virkelig i det der krydsfelt mellem samfundets bedste og borgerens bedste, mange gange om dagen. Jo. Hvordan helt konkret, hvordan udmønter det sig? Jamen, det udmønter sig sådan, at vi kan komme i den situation, at det er meget svært for os på individniveau at anbefale noget, som man godt kan anbefale på samfundsniveau. Det vil sige, når Sundhedsstyrelsen vi er kommet i nogle situationer, hvor Sundhedsstyrelsen anbefaler af hensyn til samfundets bedste, at den her gruppe vaccineres med den her vaccine, men når vi sådan kigger på det på individniveau, så kan vi ikke på individuel niveau anbefale vaccinen altså til dig. Til det enkelte individ, men vi kan godt sige, at vi kan viderebringe den meddelelse, at Sundhedsstyrelsen anbefaler den her vaccine generelt. Men at gøre det på individniveau, det er faktisk enormt vanskeligt, fordi der har været nogle vacciner, hvor det er meget svært at påpege den enkeltes mulige gevinst ved den her vaccination. Er der nogle vacciner, hvor du siger, at det er helt åbenlyst, at her har den enkelte en gevinst? Ja, der har jo været den situation her under covid-pandemien, at vi skulle pludselig vaccinere børn mod influenza. Jeg spurgte faktisk den modsatte vej rundt først, om der er nogle situationer, hvor du tænker, at det er helt oplagt, at til den enkeltes fordel at blive vaccineret? Jamen, det synes jeg, der er. Mm. Det synes jeg helt sikkert, der er. Der er nogle vacciner, som har et meget langt erfaringsgrundlag, hvor vi har meget, meget godt styr på bivirkningsprofilen, hvor vi også kan informere, så vi har et grundlag for at informere om det, men samtidig kan vi se, at det giver god mening. Altså for eksempel synes jeg sådan noget som MFR-vaccinen er et godt eksempel på noget, som har gavnet både dem, som er blevet beskyttet, de enkelte, som har fået gavn af det, men også samfundet. Og så siger du, så er der nogle situationer, hvor vi har vacciner, hvor det primært er samfundet, og hvad er det for nogle, du specielt tænker på der? Jamen, vi har haft, altså de varmeste eksempler her, det er jo det der med, at de små børn skal vaccineres mod influenza. Mm. Selvom det er meget svært at finde små børn, som bliver ramt for alvor af en influenza og bliver indlagt med det, og det skulle være alvorligt på nogen måde, det er meget, meget svært at finde hospitaliserede børn med influenza, ikke også? Mm. Altså, børn, der bliver indlagt med influenza på grund af influenzaen. Så der er grundlaget, som man siger, hvad kan det enkelte menneske eller barn få ud af den her vaccine? Nok ikke rigtig noget, som vi kan stå inden for. Så hvis du sidder i praksis, og der kommer en forælder og spørger dig, skal min 3-årige her tage imod det her tilbud om influenza-vaccinen? Hvilken situation sidder du så i? Jamen, så sidder jeg i en mærkelig situation, for jeg skal sådan set sige, fordi altså, jeg arbejder med en autorisation. Jeg har et skyldigt hensyntagen til Sundhedsstyrelsen, som jeg skal jo ikke fratage Sundhedsstyrelsen deres autoritet. På den anden side må jeg så referere til, at Sundhedsstyrelsen siger, at det er nok en god idé at få børnene vaccineret, men det er mest en samfundsbetragtning, må jeg sige til forældrene. Hvis man kigger på lige præcis på dit barn, så vil jeg sige, så er det vanskeligt at se, at du skulle kunne
at I skulle kunne få noget ud af, at jeres barn ikke bliver smittet med influenza. Hvad siger forældrene så? Hvilket, de bliver skrubt forvirret, ja. Fordi de kan ikke forstå den forskel imellem det der samfundshensyn og så det individuelle hensyn. Nogen kan selvfølgelig. Selvfølgelig er der nogen, der kan. Men det har jo også betydet, at, altså det er jo, jeg vil lige sige til Sundhedsstyrelsens fortjeneste, at de har jo faktisk været ude at sige noget lignende selv, at det her er nok primært af gruppehensyn, at vi gør det her med at vaccinere børnene mod noget, som vi ikke tror, de bliver rigtig syge af. Så du har dem også alligevel lidt i ryggen, når du siger det her til forældrene, at det er. Ja, jeg synes ikke, vi afviger meget fra det, men Sundhedsstyrelsen var meget ude efter at få vores opbakning også til at covid-vaccinere de små, og det synes vi simpelthen ikke, der var nogen grund til, så vi kunne ikke bakke op. Vi kunne ikke sige, at vi som selskab går ud og anbefaler den her vaccine, fordi det betød jo så, at vores medlemmer ligesom også skulle kunne anbefale det. Mm. Det var der mange gnideri over. Ja. De synes, det er mærkeligt. Og der var også et videnskabeligt selskab, der blev banket på plads, altså et fagvidenskabeligt selskab. Var det det? I den her diskussion imellem, hvad for nogle børn skal covid-vaccineres, og hvad for nogle skal influenza-vaccineres. Ja, jeg synes jo, pædiaterne, de startede ud med en vis, hvad skal man sige, faglig integritet på det her område. Jeg synes, at det blev lidt magtanvendelse over for pædiaterne i den sidste ende, så de havde svært ved at komme med andet end nogle mærkelige forblommede udtalelser, som man ikke kunne se, i hvilken retning stak til sidst. Hvor, lige med børnevaccinerne, hvor ligger det ansvar så hos lægerne, spørger jeg nysgerrigt her. Er det hos de praktiserende læger, eller er det hos børnelægerne, når vi nu snakker om sådan noget som influenza-vacciner og covid-vacciner til børn? Jamen, det er jo meget interessant det her, ikke? Også fordi de meget få tilfælde, hvor der skulle være børn indlagt med sygdom, det vil være pædiaterne, der ser dem, altså med for eksempel covid-sygdom, børn indlagt. Meget få af dem, men det er pædiaterne, der ser dem. Så det er klart, de bliver farvet i en retning. Men vi sidder med alle de børn, som får uskyldige sygdom, hvis de får covid-sygdom, hvis de overhovedet opdager, at de har fået covid-sygdom. Så vi vil jo selvfølgelig hælde til at sige, hold da op, godt nok langt imellem nogen, der er syge af det her. Ikke? Også, så er mere syge af det her, end de er af forkølelse eller almindelige børneinfektioner. Var I ude og blande jer i debatten? Jeg kan huske, at Dansk Pædiatrisk Selskab var på banen der, kom den her anbefaling af covid-vacciner til børn, men jeg hørte egentlig ikke Dansk Selskab. Det kan du tro, vi var. Du kan også se det i pressen, men, okay. Men vi kom til at stå lidt i skyggen af børnelægerne, for det var specialisterne. Og vi var så glade for, at vi var helt enige med pædiaterne i starten, men så, jeg har jo været til et møde, hvor jeg har set Dansk Pædiatrisk Selskab blive sat på plads i Sundhedsstyrelsen, og det er ikke fordi, jeg skal jo ikke referere fra møderne, men jeg undrede mig over, at Sundhedsstyrelsen havde det behov, vil jeg sige. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi får lov til som læger at beholde vores faglige integritet i sådan nogle situationer, hvor tingene spidser til her. Og der skal være plads. Der skal være plads til fagligt funderede holdninger her, mener jeg. Jeg synes det var lidt skamligt at være vidne til det. Vi valgte jo også en ene gang der lige på covid-vaccinerne i forhold til de andre nordiske lande, ikke, hvor man aldrig gik i gang med at vaccinere børnene og holde sin. Ja, en henholdende politik med at kunne vaccinere børn i risikogrupper. Ja, ja. Det er rigtigt. Det er egentlig lidt pudsigt, ikke? Fordi vi havde jo en situation for 10 år siden, hvor vi havde svineinfluenza, hvor det var de nordiske lande, andre nordiske lande, som gik i gang med at vaccinere mod svineinfluenza. Ja. Og egentlig, jeg snakkede lige med en norsk kollega, så har det måske trukket nogle spor i de lande, fordi de oplevede jo, fik de her tilfælde af søvnforstyrrelser, narkolepsi, den her alvorlige søvnlidelse, som har trukket spor også i tilliden til vacciner i de her lande. Så den norske kollegas mening var nok, at man havde været specielt henholdende, fordi man var bange for igen at sætte noget tillid over styr hos forældrene med de her vacciner. Mm. Hvorimod i Danmark med svineinfluenzaen, der vaccinerede vi ikke andet end risikogrupper og kom godt fra det i den situation. Men det er lidt sjovt, at man så har lavet den her uvending med covid-vaccinerne. Mm. Måske ikke altså været præget af den samme dårlige erfaring, men alligevel så har sprunget i dem. Ja, det var pudsigt, og det var svært at finde de sådan faglige, saglige, tunge argumenter for at gøre det. Jeg ved ikke, det er svært at sige, hvornår magten stopper, og hvornår fagligheden starter i det spil der, under noget, som er en undtagelsessituation. Jeg forstår udmærket, at man kan være nødt til at træffe beslutninger på et spinkelt grundlag under pres, i en pressesituation, hvor samfundet er ved at gå i stå. Men jeg synes ikke man må stoppe diskussionen. Altså, det synes jeg skete lidt på den
Hvordan har medlemmerne så stået i Dansk Selskab for Almen Medicin ude ved patienterne? Altså, der må være nogen, der så har stået i sådan en, altså skulle effektuere en politik, som de ikke stod bag. Men derfor var det også så meget desto vigtigere, at deres faglige selskab, som de jo må læne sig op af nogle gange, jo ligesom kunne komme med et statement, som man ligesom kunne bruge derude. Og der var løsningen, den eneste løsning, vi kunne se, var at sige, at det er rigtigt, Sundhedsstyrelsen anbefaler den her vaccine, men det er primært, fordi de sidder ind i Sundhedsstyrelsen og kigger ud over hele samfundet. Når I sidder her, så er det ikke sådan, at jeg vil anbefale vaccinen, men jeg vil sige, at Sundhedsstyrelsen gør det som overordnet princip eller beslutning, har man sagt, at man anbefaler til børn. Du lytter til Vaccine Curious. Var der nogle forældre, der så kom med deres børn og skiftede mening i vadestedet, eller hvordan foregik det? Var folk egentlig, når de meldte sig til at få vaccinen, så blev de vaccineret? Eller var der de skulle, altså, var nej, der var nogle få stykker, der bad om at snakke med deres læge om det også. Især var der mange, der ringede, fordi det var jo den fremmeste kommunikationsform. De ringede for at få lægens besøg. Man er jo en utrolig tillidsperson, hvis man fungerer som familie, altså en gammeldags familielæge, som man kender, og det der børn er gået til børneundersøgelser, og vi diskuterede andre vacciner, og det var her, jeg kom, da jeg selv blev syg, og sådan noget. Altså, man oparbejder jo en tillid. Og det er jo det der personlige kendskab, som gør, at man kan få en rådgivningsrolle. Så derfor er det også sindssygt vigtigt, at man ved, hvad fanden skal man så sige, når man sidder der, ikke også? Og der er mægtig pres på for samfundet, og Sundhedsstyrelsen siger, og Søren Brostrøm har lige sagt i tv, at det er en rigtig god idé, og sådan noget. Og de stærke kræfter, man op imod sådan et informationssamfund, fordi de kan jo sagtens skrue op for retorikken og magten i Sundhedsstyrelsen og pres på. Vi er også meget optaget af det her med at bevare det tillidsforhold, ikke også? Fordi det er vores tillid, der slides på, hvis vi bare ukritisk melder os som Sundhedsstyrelsens villige soldater der. Så vi er nødt til at være i det der pres der. Ja. Og det er klart, vi rummer også nogle forskellige holdninger. Der er nogen, der vil sige, ah, lad os nu se at få vaccineret nogen. Og der er forskellige holdninger, ikke også? Der er også nogen, der er jo to slags læger, plejer at sige, ikke? Også der er dem, der er meget optaget af at behandle sygdomme, og så er der dem, der er meget optaget af at behandle patienter. Mm. Og det, sådan er vi. Mm. Altså, det er klart, hvem har valgt hvad så? Altså, er det sygdommene, det er dem, de siger vaccinerer? Og klart, lader, ja, yes, klart. Ja. Også fordi de kigger, men jeg tror bare, vi er sådan, det er sgu noget med, hvad for en del af hjernen, der starter med at tænke først, eller et eller andet. Der er simpelthen, og det afspiller sig jo i alt, hvad vi gør i almindelig praksis, fordi vi er lige præcis i det der vadested mellem privatlivet. Mm. Man kommer ind som privatperson, og grænsen til sundhedsvæsenet, den skærer lige ned igennem mit skrivebord, faktisk. Ja, hvornår skal du ind i hvornår skal det være sundhedsvæsenets opgave, vi har med at gøre her? Ja, hvornår er det bare privat rådgivning, som du kan undgå at komme ind i sundhedsvæsenet? Mm. Så det, den sidder vi i til daglig. Det afspejler sig måske også i de der vaccinetilslutninger, der er blandt børn på covid-vaccinen, ikke? Ja. Fordi de er lidt 50-50. Ikke? Der var omkring knap 50%, tror jeg, som har sagt ja til tilbud om vaccination i aldersgruppen 5-11 år, ikke? Og lidt over. Jo. Lidt flere, der sagde nej. Ikke? Så ja, en blanding af, hvad der også har været debat om det selvfølgelig i medierne, men også hvad man har mødt ved sin praktiserende læge af rådgivning, har formentlig spillet en rolle der. Jeg tror det, og jeg ved, at Dansk Pædiatrisk Selskabs primære udmelding blev ligesom taget til indtægt for, og det var grunden til, at folk havde at tilslutningen ikke var så højt, som man kunne ønske sig i Sundhedsstyrelsen, og det tror jeg ikke på. Jeg tror, at folk havde en sund kritisk sans. Der var noget debat, og det var nok til, at folk kunne godt se, at børn blev ikke alvorligt syge af covid, så hvorfor skulle de så vaccineres? Som forsker er vi jo glade, fordi så er der lige pludselig nogle sådan mere sammenlignelige grupper af vaccinerede og uvaccinerede, som vi kan følge på sigt og se, hvordan gik det egentlig afhængig af, om man blev vaccineret eller ej, med den samlede sundhed og med covid-risiko osv. Ja, det er meget spændende. Men jeg vil sige til det, at det er jo skamligt så lidt forskning, vi har fået lov til at lave på det her. Altså, hvorfor har man dog ikke... Vi havde en enestående chance for at lave nogle rigtig gode, rulle nogle gode forsøg ud, mens vi arbejdede på det. Det er altså, jeg så glad for, at du siger, for altså, det synes jeg, det er simpelthen også en af mine store ønsker. Jamen, og KPS'et. Og hele testapparatet, ikke? Der har vi gang på gang foreslået, at vi laver nogle områder, hvor vi sammenlignede områder, hvor vi testede meget, testede lidt, og hvor meget fik vi ud af det? Ingen aner det. Test. Det var fuldstændig muligt at stoppe det tog. Ja. Så det, jamen, der sad vi jo også sammen i ekspertgruppen der og prøvede at advokere for, at der skulle laves nogle flere afprøvninger. Men det er jeg så glad for, at du siger. Det er ærgerligt, at vi ikke fik det gennemført, og det er måske en af de ting, man kan tage med sig fra pandemien til forhåbentlig til fremtiden i hvert fald, at det vil blive en indbygget del. Det havde været skønt, at der havde siddet en tænketank, og vi har jo ekspertisen i Danmark til at sidde og designe de her udrulninger på en måde, som tillader evaluering. Og det var jo ikke, fordi pengene ikke sad løst. Der blev givet masser af penge til forskning undervejs, men der var nogle spørgsmål, der ikke skulle belyses. Ja. Jeg ved det ikke.
Ja, og man kan sige, der var i hvert fald også mange penge til det her testning, som jeg blev ved med at sætte i relief i forhold til, at hvor meget der så, man brugte på nogle tidspunkter 2 milliarder om måneden, som også skal det sættes i relation til, at man, når man skulle virkelig give et løft til sygehusene, så gav man 1 milliard på en gang og forventede, at det skulle løse en hel masse problemer. Så det svarer til 50% af, hvad man har brugt hver måned på at teste. Ikke? Altså det var uhyggeligt mange penge, men... Det er en helt anden, podcast, simpelthen. Ja. Med hensyn til vacciner, så har vi snakket om det der krydsfelt, at du står som praktiserende læge og skal varetage nogle anbefalinger og udmeldinger fra sundhedsmyndighederne, og så står man med den enkelte patient, så man skal også give den absolut bedste rådgivning, når de kommer med deres personlige ønsker om at få din mening. Og det kan jeg sagtens se for mig, at det er et svært sted at stå. Det andet sted, I møder folk og borgerne i forbindelse med vacciner, det er jo så også, når der er vaccineproblemer, hvis der er nogen, der oplever, at de er vaccineskade. Og det ved jeg ikke, om du også, om I også har en holdning til, eller hvordan det fungerer. Jeg kan i hvert fald sige så meget, som at jeg har snakket med folk i forbindelse med den her podcast, som har oplevet vaccineskader, eller oplevet symptomer i forbindelse med vaccination, som de har bragt til deres egen læge. Og i hvert fald, specielt her, hvis vi nu holder os til covid-vaccinerne i første omgang, har oplevet, at det kan være svært at komme igennem med at praktiserende læge nogle gange fungerer lidt som sådan en mur, man render ind i med de her problemer, fordi der er i hvert fald nogle læger, som siger, at det tror vi simpelthen ikke på. Tag en Panodil og gå hjem. Eller, har vi hørt fra borgerrepræsentanterne, der sidder i patientklage og ankenævn og så videre, at egen læge er jo en gatekeeper der, ikke? I forhold til både, altså man kan selv indmelde, hvis man har bivirkninger, men som regel er det via egen læge, og det er i hvert fald også egen læge, der fungerer som gatekeeper til at komme ind og få videre hjælp, henvisninger til forskellige steder og så videre. Hvilken rolle spiller den praktiserende læge der ideelt set? Jamen, det er jo ikke bare ideelt set. Jeg ved ikke, man kan altid finde eksempler på ting, der går helt galt, så det er svært at tage stilling til, hvor meget det fylder det ud, om det er et udbredt problem, eller man har fundet de eksempler på, at det er gået helt galt. Men man kan sige, at der var en skærpet indberetningspligt her. Det betød faktisk, at hver gang der kom en patient og sagde, jeg tror, jeg har en bivirkning til den her vaccine, så skulle det indberettes. Men så var det sådan, at det var et meget mærkeligt setup, fordi så begyndte Lægemiddelstyrelsen jo at ømme sig, da de fik for mange indberetninger. Så begyndte de at sige, at I behøver nok ikke at sige til folk, at de skal henvende sig med hvad som helst. Så det blev sådan underligt. Det har jeg vel ikke hørt dig sige, vel? Altså, kan du følge? fordi hvis man får ondt i skulderen, fordi man er blevet vaccineret, det får alle jo. Så kan man gå til sin læge, hvis man har sagt til lægen, at man har ondt i skulderen, så kan lægen ikke sige, at det er nok bare noget. Det skal du nok regne med. Næh, så skulle det indberettes, fordi man må gå til lægen med det. Så tærsklen var jo, når det kom ind over lægens dørtrin, så skulle det anmeldes. Men det fik Lægemiddelstyrelsen nok af, for de fik pludselig for mange anmeldelser, så det blev sådan noget med, at der kom sådan nogle valende udmeldinger om, at vi skulle nok ikke ligefrem opfordre folk til at indmelde alle bivirkninger. Men det var der jo nogen, der gerne ville have. Så jeg sad jo også til nogle møder derude, hvor der sad nogen og sagde, at vi vil gerne have alle bivirkningerne indberettet, for vi vil rigtig gerne finde ud af præcis, hvordan bivirkningsprofilen ser ud her. Og så var der nogle andre, der sagde, at vi kan ikke nå at håndtere det. Så vi kom til at sidde et dumt sted der med de bivirkningsindberetninger. Jeg tror, at nogen måske kan have fået det galt i halsen, det der med bivirkninger. Men vi har skærpet indberetningspligt, fordi at vaccinerne er godkendt, hastegodkendt og nye. Derfor sidder vi med den pligt til at indberette enhver bivirkning, som bliver bragt til lægens kendskab. Det tager lidt tid at indberette, ikke? Jo, men vi fik dog gjort det på en måde. Vi fik efterhånden bygget det ind i vores systemer, eller ret hurtigt bygget det ind i vores systemer, så det var noget med at højreklikke ind i vaccinationskortet og udfylde nogle ting, og så sende det afsted. Okay. I gamle dage var det jo sådan noget med gennemslag, og der var mange forhindringer for at indberette bivirkninger, så man kan sige, at hvis der er sket noget godt ud af den her situation, så er det, at vi har fået nogle redskaber til at indberette bivirkninger. Ja. Fordi det har vi været dovne til, når det gælder lægemidler og vacciner, tror jeg. Så er der er ikke nogen sådan store praktiske hurdler for at indberette bivirkninger? Det synes jeg ikke. Der var faktisk oven i købet en ydelse for at indberette bivirkninger, sådan så lægen også kunne blive kompenseret for at bruge sin tid og lære det der system at kende. Så jeg synes, at det var ikke det, der var problemet. Problemet var, at der var skiftende udmeldinger, og skal alt indberettes. Og det er godt nok også lang tid, man kan bruge på det, hvis man har været udvaccineret på et plejehjem. Og hvis personalet der, så spørger dem alle sammen derude, har du bivirkninger, har du vundt nogle steder, og så de alle sammen ringer til lægen, og så er der pludselig 87 beboere, der du skal indberette på. Ikke? Fordi
Så det var en opgave, som blev dårligt afklaret. Mm. Og det har nok smidt af på nogens praksis, tror jeg. Ja, altså man håber jo på, at det i hvert fald ikke har siddet de alvorlige bivirkninger, mistænkte bivirkninger fra. Altså at man kan godt se, at tålmodigheden med ømme skuldre kan forsvinde, men hvis folk er kommet med alvorlige symptomer efter vaccination, så må man næsten regne med, at jeg har svært ved at fortsætte, men vi havde jo den der sag med de der AstraZeneca-vacciner og Johnson & Johnson, som på en eller anden måde skulle ud og leve, fordi nu havde vi købt dem og alt det der, og det der politik, der gik i den. Og der blev vi jo opmærksom på, at vi kunne komme til at sidde et meget grimt sted, fordi vi pludselig skulle til at finde de der meget alvorlige bivirkninger blandt de mange vacciner. De var sjældne, men meget alvorlige. Ikke? Og det var nogle symptomer, som godt kunne være ret almindelige, sådan noget som en hovedpine, hvornår det er en svær hovedpine, og hvornår er det bare en almindelig hovedpine i forhold til en reaktion på en vaccine. Så vi kom til at sidde et grimt sted, hvor vi ligesom blev mindet om, hvordan er det lige, vi finder nålen i høstakken, og hvor mange skal vi sende videre på hospitalet? Fordi det kunne kun, der blev det nemlig sat på spidsen, fordi vi kunne ikke selv tage de tests, der kunne afgøre, om der var gang i en alvorlig reaktion her, så en alvorlig bivirkning, så vi skulle sende nogen på hospitalet, men hvor mange skulle vi sende afsted? Mm. Der blev lidt polemik om det, fordi at, jeg synes jo, det var et helt håbløst projekt, det der. Nu man havde faktisk en afklaring af, at de var da godt nok sjældne, men de var alvorlige, de bivirkninger. Så de fandtes, og vi havde nogle andre vacciner på vej. Hvorfor skulle man så lave en frivillig ordning? Det var meget mærkeligt. Mm. Meget mærkeligt indslag i underholdningen der undervejs. Det giver mulighed for at studere effekten af de vacciner på sigt. Så som forsker, så kan man igen være lidt... Nej, ja. Det er klart, ja, men forskere, de kan være... det skal vi ikke snakke om, hvad forskere, de kan finde på. Hvad hedder det? Der er et andet sted, hvor de praktiserende læger også er i spil, og det er jo så med, altså hvorfor henviser man ind? Nu har vi snakket om det her med at indmelde det som en bivirkning, men hvis folk nu har brug for hjælp, ja, så har der også været problemer, kan jeg forstå, på de patienter, jeg har snakket med, som har oplevet skader, fordi der er faktisk ikke ret mange steder at sende dem hen. Og hvis jeg forstår det korrekt, så er Sundhedsstyrelsen også nu meldt ud til de praktiserende læger, at I må faktisk ikke sende, I må ikke sende dem til senfølgeklinikkerne, dem, der har senfølger med covid, som egentlig langt hen ad vejen har sådan rimelig ens symptomer. Men det betyder, og det, som jeg har læst mig til, det er i hvert fald, at Sundhedsstyrelsen skriver, at I må ikke sende dem til senfølgeklinikkerne endnu, fordi vi har ikke afklaret, hvad vi skal gøre med dem med bivirkninger. Og det synes jeg, det lyder lidt hårdt, hvis vi er 15 måneder down the line, og folk faktisk kommer og har oplevet bivirkninger, at man så ikke har lavet en afklaring af, hvad skal der egentlig ske med de her folk. Er det noget, som dine medlemmer eller de praktiserende læger sidder og slås med, at hvor sender vi de her folk hen, som har oplevet vaccinen? Det håndteres nok ret forskelligt, afhængig af, hvor du er i landet. Ikke? Så det er jo så et problem, det er, at man har ikke klarlagt, hvad skal der præcis, kan man lave et forløb for de her, så der er en vis harmonisering landet over. Jeg ved, det foregår meget forskelligt, og det er meget forskelligt, hvad for nogle afdelinger, man skal henvise til, og hvordan det foregår. Og det er blevet sådan, at det er blevet meget svært som praktiserende læge at komme igennem med problemstillinger, man har brug for hjælp til, udredning af. Altså, så det kan sagtens spille ind, at det er der med, at man får patienterne tilbage igen. Altså, afviste patienter, kan man kalde det. De kalder det afviste henvisninger, jeg kalder det afviste patienter. Okay, hvis du henviser en patient, så kan du også risikere, at den sendt til en afdeling, som siger, jamen, det er altså ikke lige vores bord, så sender de den retur til en vaccinerende læge, i stedet for at sende det videre derhen, hvor henvisningen bliver sendt til. Så der er mange forhindringer i spil for nogle gange at få den hjælp, der skal til. Mm. Også det der med senfølgende, altså det er også organiseret vidt forskelligt rundt omkring i landet. Hvis der kommer nogen og har, altså hvad har jeres medlemmer af erfaring med, hvad der har været vaccineskader i forhold til, eller mistænkte vaccineskader i forhold til covid-vaccinerne? Der har, altså noget af det, der har fyldt, det er sådan noget med blødningsforstyrrelser, vil jeg sige. Det har fyldt ret meget. Altså menstruationsforstyrrelser, ja. Ja. Og det er der jo nogen, der har vist, at det er der sgu en overhyppighed af, ikke? Så på en eller anden måde skal de jo undersøges, og de bliver jo så henvist til gynækologerne på hospitalet. Ikke? Også, jeg har da haft et par stykker i hvert fald, måske endda tre, som i hvert fald to, som jeg kan huske. 100% sikkert, som kom ind og blev taget sig af. Det var så på gynækologisk afdeling, de gik videre med det, med den ekspertise, de nu havde til rådighed. Og andre, er der andre ting, som de praktiserende læger har set her? Jeg har haft nogen med hovedpine, som jo er et meget almindeligt forekommende fænomen, så det er meget svært at sige. Jeg siger, altså, hvad er nu? Det er meget svært her, for vi har at gøre med, der er nogle folk, der er både nogen, der har haft covid, før de blev vaccineret, der er nogen, der
og så er nogen, der har fået vacciner, og så er der nogen, der har covid, efter de er blevet vaccineret. Og så er der nogen, der bare har deltaget i en pandemi og blevet traumatiseret af at deltage i pandemien, kan man sige. Mm. Også afhængig af, hvor robuste vi har været, så er vi kommet igennem det her på forskellige måder. Mm. Så der er mange årsagsvolder i betragtning her. Ja. Men så derfor kan der godt være nogen, der sidder men, og der synes, at det ligner mere en forklaring, der hører hjemme et andet sted, end, end lige præcis vaccinen. Mm. Men det er klart, mistanke om neurologiske skader, så skal de jo videre. Og, og det der med koagulationssystemet, de skal selvfølgelig også videre. Og dem, som får blødningsforstyrrelser, som man regner med, er på grund af forstyrrelser i koagulationssystemet, så skal de selvfølgelig også videre. En af de ting, der også har været spændt, altså, så har der været polyneuropatierne og hvad hedder det, parasticierne, altså sådan noget nervebetændelse. Ja, det er det, der hører i nervesystemet til. Ja, også, og hvad hedder det, tinnitus har jeg også hørt, at der er nogen, der klager over. Det vil jeg også anse for at være en neurologisk henvisning. Ja, ja. Og hvad var det mere, jeg tænkte på? Jo, så er der det kardiovaskulære. Mm. Altså, der er jo sådan, hvad skal man sige, folk, der har rapporteret som anekdote, at jamen, jeg oplever bare, at tre familiemedlemmer lige, jeg hører faktisk selv til en af dem, ikke? Altså, hvor to ældre familiemedlemmer inden for kort tid efter mRNA-vacciner fik henholdsvis en blodprop i hjernen og et blodprop i hjertet, ikke? Så folk har de her, og igen, det er jo noget, der sker i et langt liv, og særligt når man har nogle ældre familiemedlemmer og så videre. Er der nogle oplevelser, at der har været nogen ophobning af det, og hvad vil man i givet fald, altså vil det blive indmeldt, hvis en borger får, vil du melde det, hvis en borger får en vaccine, og så 8 dage senere har en blodprop i hjertet? Jo, jeg synes, det er et vanskeligt spørgsmål. Det er meget svært, når man vaccinerer så mange mennesker på så kort tid, ikke også? Mm. Og der er nogle almindelige forekommende sygdomme. Vi har jo let efter noget, som var aparte tilstande, ikke også? Altså sære blodpropper i venesystemet, i hjernen og i portasystemet ind i kroppen. Det er jo svært, når det er nogle, som jeg siger, nogle ret hyppigt forekommende, især i den aldrende befolkning, fænomener, og så kan det ske i relation til vaccination eller sygdom. Jeg synes nu, det er mere, har jeg set ældre mennesker få alvorlige hændelser i deres kredsløb i forbindelse med sygdommen. Mm. Altså, men vi har ikke nogen opgørelse af det, meget bekendt. Ja. Men ville man melde det ind, altså sådan som en vaccine mistænkt under den skærpede indberetningspligt, skulle man vel i princippet melde det, hvis det var, at der var hvis borgeren kommer, så vil det jo typisk være der, hvor man tager sig af at opklare, hvad den her borger død af. Det vil være der, man så rejser mistanken om vaccinebivirkning. Jeg kommer i tanke om, at vi har en hel del kolleger, der er plejehjemslæger, og der var nogle af dem, der indberettede, at de synes, der var en del af de ældre medborgere, de synes, der var en overdødelighed i den periode, hvor de havde vaccineret på plejehjemmene. Men jeg ved ikke, om det skal jo komme an på, om der er nogen, der har gjort det op, ikke også? Det vil så typisk blive gjort op, hvis man laver nogle registeropgørelser. Det vil være nogle registerundersøgelser, der skal, fordi det kan jo også skyldes tilfældigheder. Ikke? Også, det kan også skyldes, at plejehjemmene var i undtagelsestilstand. Ikke? Også, og der manglede jo alt. Altså, man er jo skrøbelig, og når man bor på et plejehjem. Ikke? Så jeg tror, der er mange, også psykosociale faktorer, der har medført, at nogen har opgivet livet simpelthen. Jeg synes, nu bliver det for trist. Ikke? Også, ja. Man så ikke nogen. Der var ikke mere at være for. Ej. Så det er meget svært. Det er sgu meget svært at tænke sådan. Ja. Du var også inde over, nævnte du, at HPV-sagen der... Ja. Ja. Er det noget, du bare vil vende lige? Ja, det vil jeg gerne. Jamen, altså, det er fordi, vi kom i den mærkelige situation, at vi havde jo en nogenlunde fornuftig tilslutning til HPV-vaccinen i starten, og så dalede det jo bræt efter en tv-udsendelse med de unge piger, som blev ramt af noget, som vi jo ikke helt ved, hvad var for noget, men de fik jo nogle symptomer, som gjorde dem helt ukampdygtige, en hel del unge piger. Og så var der en tv-udsendelse, og så droppede, som belyste den der problemstilling med de unge piger, så droppede vaccinetilslutningen jo drastisk. Og det kender vi, jeg tror, de fleste kender vel den historie. Og så synes man ligesom, at man skulle gøre noget for at få gang i det der vaccination igen, og så prøvede man jo at lave nogle undersøgelser, hvor man ligesom afvist, at der kunne på nogen måde være nogen sammenhæng. Det har ikke noget med det at gøre. Der var lige så mange, der havde de samme symptomer, når de ikke var blevet vaccineret. Og det var,
Og så gik man også, synes jeg, ind og sagde, at vi skal lige huske, hvad det er, vi kan få ud af den her vaccine. Ikke? Og ligesom pustede gevinsten lidt op. Velvidende, at vi jo faktisk ikke var helt var kommet dertil endnu, at vi kunne sige, at det er jo en cancervaccine. Den her, ikke? Også, men vi var kun kommet til at kigge på nogle forstadier til nogle cancer, eller nogle tidlige forstadier til nogle cancer, eller noget, som kunne blive til cancer. Så vi havde faktisk ikke noget af den evidens, vi pralede med. Så vi besluttede i dagens selskab for almindelig medicin, hvis vi ligesom skal kunne give information nok til et informeret samtykke eller et informeret nej tak, så skal vi have noget gradueret materiale. Så vi fremstillede noget materiale, hvor vi sagde, det her, det ved vi rent faktisk. Her er faktisk god evidens. Det her, det har vi ret god grund til at formode, men vi er ikke helt færdige med at undersøge det endnu. Og så, det her, det ved vi ikke en pind om. De tre ting vil vi gerne formidle til folk, fordi vi tænkte, det kan de fleste godt tykke. Hvad ved de? Og hvad har de grund til at tro? Og hvad ved de ikke en pind om? Men det blev ikke taget så godt. Det synes de nok var lige indviklet nok i Sundhedsstyrelsen, så de var ikke så glade for, at vi lavede vores eget informationsmateriale. Så de ville rigtig gerne have en finger med i spillet, og kunne vi ikke lave noget sammen og sådan noget. Men det er noget andet at lave information, der skal gå til hele befolkningen på én gang, og så noget information, du skal kunne bruge dernede, hvor de mere specifikke spørgsmål typisk opstår, hvor familierne kommer med konkrete spørgsmål til, hvad er det egentlig, man ved? Og når der pågår en hisig debat i sociale medier og på nettet i det hele taget om, hvad ved vi egentlig om det her, og hvad kan det gavne, og hvad for nogle stoffer er der i øvrigt blandt ind i de der vacciner, hvad for nogle tilsætningsstoffer, bærestoffer, uspecifikke booster af immunforsvaret, alt sådan noget. Ikke? Så vi synes, at det var vigtigt at lave noget materiale, men det var ikke uproblematisk. Vi fik også nogle af de der foreninger, som støttede op om de piger, som havde nogle bivirkninger, som de, eller nogle symptomer, som de tilskrev deres HPV-vaccine, dem fik vi også på nakken, for de var meget ivrige for, at nu skulle vi lave noget, der var ærligt, 100% ærligt. Ikke? Også, så vi rettede også ind, da de fandt en lille uoverensstemmelse med virkeligheden. Så vi prøver at efterkomme nogle af de kræfter, som var mest på nakken af sundheds professionelle, som kunne finde på at vaccinere HPV, mod HPV. Det er meget interessant det der med, hvor mange nuancer kan borgerne klare. Fordi der er jo, sådan, når jeg snakker med borgere, så synes jeg jo, at de kan klare rigtig mange nuancer. Mm. Det der betyder allermest for dem, det er jo, at det, man siger, det er ærligt. Og, ja, præcis. Og så gør det ikke noget, at man siger, at vi er faktisk i tvivl om det her. Det er også vores erfaring. Ja. Men det er jo ikke, men det er jo noget andet at sidde i Sundhedsstyrelsen, hvor man aldrig møder den eneste patient eller borger, men ser ud over hele samfundet på en gang. Det er altså, og jeg vil sige, der er jo mange akademikere i Sundhedsstyrelsen, og det skal der også være, men det kunne måske godt være mere indflydelse af folk, der havde med mennesker at gøre direkte i dagligdagen. Mm. Det er ikke sagt i en ond mening. Det betyder ikke, at dem, der arbejder i Sundhedsstyrelsen, ikke er både kløgtige og dygtige og alt muligt, men de har jo altså ikke med mennesker at gøre i dagligdagen. Mm. Og selvfølgelig, og det er glad for, og de er også blevet gladere for, at vi har jo meldt os på banen til alt muligt mellem himmel og jord, fordi vi sidder hver dag og møder hele den danske befolkning på årsbasis næsten, ikke? Så de har også været glade for vores input, det skal siges. Men jeg tror, at der med fordel kunne være deltidsansat flere klinikere inde i Sundhedsstyrelsen, for at nuancere det, sådan noget som det her for eksempel. Mm. Fordi jeg synes, at det er altså bare ikke det samme, når man sidder over for et andet menneske, og det der med det informerede samtykke, eller det informerede fravalg, eller hvad det nu måtte ende med, det er sgu ikke nogen nem situation. Der skal man selv være klædt på til det, ikke også? Og vi kan jo ikke forvente, at alle læger i Danmark sætter sig ned og læser, hvad ved vi præcis om HPV-vaccinens effekter og bivirkninger, og hvad tror vi, og hvad har vi grund til at formode, og hvad ved vi ikke noget om. Så det var vi jo nødt til, at komme med. Og Sundhedsstyrelsens materiale var jo fint, men det har jo altid den interesse at få flest muligt vaccineret. Det kan man jo ikke tage bort fra dem. Det er jo deres opgave, det er at få flest muligt vaccineret. Så hvordan kan man både være hvordan kan man give saglig neutral information, hvis man også vil have så mange som muligt vaccineret? Ja, det er en klemme at sidde i. Så der må være to typer informationsmateriale. Noget til individuel information, og noget til samfundshensyn.
Jeg er ikke sikker på, at jeg giver dig ret helt der, fordi jeg tror sådan set stadigvæk godt, at man kan give en nuanceret besked, og så skulle det jo gerne være sådan, at data er så klare, at de taler for sig selv. Altså hvis ikke man har data til at dokumentere, at det her er en rigtig god idé at blive vaccineret, så har man jo et problem, som jeg ikke tænker, man skal løse med at putte overtalelse ind i informationsmaterialet. Så skal man skaffe og tilvejebringe de data, som gør det utvetydigt. Ja, men eller også skal man være så ærlig, som man siger, som vi jo sagde, da vi for eksempel influenza-vaccinerede de små børn, var ude at sige, at det er sådan noget, at vi gør, fordi vi mener, at det kan, vi håber, at det kan have et en samfundsgavnlig effekt. Ja. Og det er jo derfor, man skal have procenten højt op for at få noget flokimmunitet og alt det der. Men jeg tror i virkeligheden, hvis vi skal runde af, at vi har kommet omkring rigtig meget omkring den praktiserende læges rolle i forhold til det her med, hvordan skal man rådgive om vaccination, og hvad skal man gøre, hvis man får en vaccine, mistænkt vaccine, bivirkninger og sådan noget. Ja. Og så kan vi måske slutte af med at være enige om, egentlig tror jeg, at den røde tråd i det her er, at vi vil se positivt på, at Sundhedsstyrelsen gjorde noget mere for at udrulle interventionerne, sundhedsinterventionerne, vaccinerne og de andre ting, vi har gjort på en måde, der tillader, at man evaluerer bedre, så man får nogle klare data på, hvad virker og hvad virker ikke, og hvad får man for skattekronerne med de forskellige ting. Og så måske også det her aspekt med, at jamen, lidt flere nuancer ind i... befolkningen kan godt klare flere nuancer i diskussionen omkring vacciner. At det ikke behøver at være for eller imod, men... Og befolkningen har mange spørgsmål, som ikke besvarer sig af sundhedsstyrelsesmaterialer, så vi er nødt til at have lidt flere... at de ofte stillede spørgsmål med ind i vores informationsmateriale. Ja. Altså det er i hvert fald efter min mening, nu sidder jeg, der lidt ord i mund, men det er i hvert fald det, jeg tænker, at er vejen frem, når jeg ser på, hvordan man skal sikre et velfungerende vaccinationsprogram fremover, og en tillid til vaccinationsprogrammet fremover, så er det her data og transparens hele vejen igennem. Ja. Ja. Og så et system, der samler op, hvis man så oplever, at man har en vaccineskade. Og også ærlighed, selvom vi er i en nødsituation, eller en katastrofesituation, eller hvad man skal kalde det, en pandemi, så må vi have ærlighed om hvad det er for hensyn, vi er ude og tilgodese i vores iver. Mm. Ja. Tusind tak, Anders. Jeg synes, vi kom langt omkring og fik dækket en masse spændende områder. Jeg har i hvert fald lært noget af at snakke med dig. I lige måde. Du har lyttet til Vaccine Curious. Dit vært var Christine Stabel-Benn, professor i global sundhed ved Syddansk Universitet. Tak fordi du lyttede med.